Hej! I dag skal jeg spille noget Counter-Strike. Hvis du lige gider starte det op. Sådan der. I dag skal jeg spille Counter-Strike. What? Den første optagelse, den gik så lidt i ged. Den gik i kage. Vi går. Meget kage. Ja, videokvaliteten, den var ikke særlig god. Lad os sige det. Lad os sige det. Ja. Det er den hurtige måde at sige det på. Den var slet ikke god. Man kunne slet ikke se, hvad der skete. Nej, det var helt pixeleret. Ja. Så nu prøver vi igen. Forhåbentlig et bedre resultat. Fordi OBS det hele tiden irriterer mig. Men så alligevel ikke, på grund af det rigtig dejlige program. Han skyder mig. Og det her det bliver en lidt lang video. 20 minutter måske, lidt mere end 20 minutter. Ja, så lang tid jeg lige har lyst til at gøre det. Lige her nu. Men Jeg har dobbelt kill. ja, han har fået dobbelt. Nej, jeg er ikke på leaderboardet. Er du ikke? Nej, er du dårligere end mig? 1, 2, 3, 4, 5. Jeg er ikke på leaderboardet. Au. Hvorfor har jeg ingen våben? Er det godt, har du bare sådan en klokke 18 og en kniv? Jo. Det er virkelig nederen at få det kit. Nå. Wow, der blæste jeg godt. Der følte jeg virkelig blæst meget i mikrofonen. Hvad? Blæste jeg virkelig meget i mikrofonen? Nej. Det føles det bare virkelig som om. Nej, jeg har kun en pistol og sådan en kniv. Ja, så kan du ikke få flere kills som mig nu. Yeah. For jeg er på sidste plads. Jeg ligger kun på næst sidst. Men jeg ligger på sidste pladsen. Yeah. Owned by a noob. Okay. Det trækker jeg tilbage. Og så røg flame. Nå, så spiller vi videre. Jeg røg ikke. Gør du ikke? Nej. Hvad er det så, der begynder at bippe sådan om i baggrunden? Ved ikke. Det er i hvert fald et eller andet, der biber. Nå, jeg tror alligevel, at det ikke bliver så langt, så jeg tror, vi slutter. Ses. Nej, det var ikke derfor. Jeg tror bare, vi lader videoen blive lidt længere. Nå. Ups. Nå. Ja, vi spiller videre. Det var bare lige en, der ringte til mig. Men jeg skal ikke ringe nu, på grund af, at jeg sidder og optager. Ej, Madwoman. Jeg døde af Madwoman. Hvis du ser Madwoman, ikke? Så hun er ikke sød. Så jeg er på tredje sidste plads. No, jeg vil være højere end dig. Er jeg ikke det? Nej, jeg er hele tiden en under dig. Hvis I ikke ved, hvad den her gør, den her autosniper, den er værd. Det er det samme som, det er det samme som en case og en nøgle koster. Så jeg har altså lige tjent en key og en nøgle hjem ud af 5 keys og 5 nøgler. Eller jeg køber så ikke cases, jeg køber kun nøgler. Så
Jeg har tjent 1 ud af 5 nøgler hjem. Og prøv at se den der. Prøv at se den der. Prøv at se, det er perfekt skin. Øv. Ja. Boo. Begge to har 8 kills. Kaboo. Ja, men jeg har... What? Men jeg er bare på leaderboardet. Ja, det er jeg også. Nej, du er... Jeg er ikke på leaderboardet. Og det er du heller ikke. Oj. Nå, vi tager ham her. Vi tager ham her. Jeg tager ham i hvert fald. Jeg har 1 kill mere end dig. No! No! Ikke længere! Jo. Det tror jeg ikke. Ej, så hvordan? Jeg trykker 2, ikke? Okay. 2 er det samme. Kom nu med et nyt våben, jeg gider ikke længere. Okay. Det går ikke særlig godt for mig lige nu. Eller for mig. Ha! 1 kill mere end dig. Nej. Jeg har bare det samme som du har. Nej! Ej! Og det 1 her... kill mere end dig. Nej. Nå. Det her skin, det hedder en... 2 kills mere end dig. Det her skin her, det hedder så en rocket pop, men på grund af at der er en chicken på, så kalder jeg det chicken pop. Ej, helt ærligt. Der er en, ikke? Han begynder at spørge mig, om der er nogen hjemme, ikke? Jamen, jeg sidder op der. Hvorfor har du også 12 kills? Fordi jeg er bare bedre end dig. Det er i hvert fald nu, tror jeg. Jeg er på leaderboardet. Hvordan kan du være? Fordi at jeg har flere kills end dig, tror jeg. Og nu har jeg også 13 kills. Nej! Jeg er bare på leader. Kills. Har Ja. du? Jeg er bare 200 points. Jeg vil være over dig. Det er du. Ja. Du har 15 kills, jeg har kun 13. Ja. De skyder jo overalt. Også mine medmennesker. Ja, jeg skal bare blive her. Ja. Sådan. Jeg fik mit sidste kill. Dammit. Du har 16 kills, jeg har stadig kun 13. Ja, jeg er level 2. Nej! Det er ikke nu mening. Ja, jeg fik en case. Vil du have en af mig? Kun hvis du har en key. Nej. Det har jeg ikke. Jeg skal bruge keys. Tag nummer 1. Hurtigt. Et. Jeg har taget royal. Hvor lang tid er den her video? Jeg håber ikke, det er for lang tid at uploade på YouTube. Det er det ikke kommer til at tage virkelig lang tid at uploade. Nej. Terrorister. Okay. Det er ikke lang tid, jeg er terrorist. Ej, lad være. Det er ikke sjovt, når han prøver at knife mig. Jeg tror heller der er en, han går instant på at knife folk. Han går direkte efter at knife. Hvorfor det? Det ved jeg ikke, fordi det er, han gerne vil have knife kills.
Han vil gerne have flere night kills. Wow. Glæder dig til at komme i level 3. Tobias. Hey, bag dig. Bag dig. Pas på bag dig. Hej. Hej. Vi går i patrol. Oh. Ah. Ej, det der, det var ikke sandt. Det der, det var ulækkert. Dammit. Hey, der var en, han tog et kill. Som jeg engang så. Så vi siger bare, at han tog mit kill. Ja, 2 HP. Jeg har 2 kills. Jeg har 2 HP, og jeg ligger foran dig. 3 kills. Nej! Jeg ligger ikke foran dig. Jo. Jeg venter. Nej. Jo. Okay, ikke længere. Eller hvad? Jo. Jo, jeg ligger stadigvæk foran. Ja. Nu har jeg 4 kills. Nej! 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 Det er ikke sjovt. Det går ondt. Jeg håber ikke, det går ondt. Nej, nej, det er bare i spillet. Ej! Ej! Ja! 6 kills. Hvad sagde du? 6 kills. Jo, lige lidt. Jeg fik double kill. Jeg tror, at vi slutter videoen.